Mathias Ross, I møder Horsens i morgen. To kampe, 0 point i Superligaen. Hvad bliver det for en kamp mod Horsens, I går ind til, når man tænker på, at I har to nederlag de første to kampe? Jamen, det bliver ligesom alle andre kampe en udfordring. Horsens har et godt hold. De har vundet de to første kampe. Har ikke lukket mål ind endnu. Så det bliver en udfordring. Men også en udfordring, hvor vi ved, at hvis vi præsterer til det niveau, vi ved, vi kan, og måske lidt over, så tror jeg også på, at vi vinder. Men ja, det bliver så sagt en udfordring, og det bliver ikke nogen nem kamp. Hvis man undervurderer Horsens i morgen, så tror jeg, vi får det svært i hvert fald. Så vi skal være fuldt 100% klar til opgaven, ja. Og det er jo ikke forkert at sige, at I har haft to vidt forskellige præstationer i de første to kampe. En lidt skidt præstation i Viborg, men så til gengæld en rigtig god præstation mod FCK, uden I egentlig fik noget ud af det. Ja, præcis. Lige præcis som du siger, den første kamp var der ikke nogen af os, der var tilfreds med. Sidst her i søndags mod FCK, synes jeg, at vi så mange gode ting, specielt i første halvleg, synes jeg var rigtig godt. De har ikke en chance ud over målet i første halvleg, og generelt synes jeg egentlig, vi stod godt defensivt. Så er det klart, at så kunne vi måske godt ønske os, at vi havde været lidt mere kyniske og havde skruet på vores chancer. Det havde gjort en stor fordel eller en stor forskel at komme foran imod dem. Men ellers så synes jeg som sagt, som du siger, første kamp rigtig skidt, anden kamp rigtig fin. Så håber vi kan følge op på det i morgen. I kigger selvfølgelig på jer selv og den måde, I gerne vil spille på os, men hvad forventer du, Horsens kommer med? Jamen, jeg forventer, at de kommer til at stå kompakt og være solide i kæderne. Så forventer jeg, at de er gode på omstillinger, at de har nogle dygtige offensive spillere, som vi skal være klar på. Men ellers så forventer jeg, som sagt, at det bliver et hold, der kan blive svært at bryde ned, fordi de står godt og kompakt defensivt. FCK formåede ikke ind i parken. Så vi ved, at de har en god defensiv base, som vi skal have åbnet op for i morgen, ja. Så det bliver også noget med tålmodighed langt hen ad vejen, fordi det bliver måske ikke så let bare lige at spille sig igennem. Nej, lige præcis som du siger, tålmodighed bliver en vigtig del af det. Og så også at få dem ud at løbe. 90 minutter er lang tid at forsvare i en lav blok. Så hvis vi kan få dem ud at løbe, og hvis vi kan have momentum og skabe nogle chancer og forhåbentlig komme foran, så vil det være rigtig fint. Men det bliver ikke nemt, som jeg siger. Det er et godt hold, vi skal møde, så det skal vi være klar på. I kommer ind på hjemmebanen nu igen og har oplevet en fantastisk opbakning ude. Det håber vi naturligvis også, der bliver i morgen. Det gør vel også et eller andet for jer i så vigtig en kamp som den i morgen? Ja, men helt sikkert. I søndags var det rigtig fedt derude på stadion, så jeg håber bare, at det bliver noget af det samme igen. Så ja, det er mit store ønske der, i hvert fald, at der bliver en rigtig stor opbakning, ligesom der har været rigtig længe efterhånden. Så det håber jeg bare fortsætter, fordi det er helt sikkert noget, vi mærker til, og det gør en stor forskel for os inde på banen, det gør det. Ross, du er jo en ung spiller, men du har stadigvæk været med til mange ting i OB. Nu står I i sådan en periode her, hvor I ikke har vundet en fodboldkamp i et stykke tid. Jeg ved godt, I har fået evalueret foråret, og det er ligesom væk, men hvor står I hen rent mentalt som trup? Jamen altså, jeg synes, det er klart, at jeg vil lyve, hvis jeg siger, at man ikke kan mærke, at vi ikke har vundet længe. Det kan jeg godt mærke. Men jeg vil sige, at det daglige synes jeg ikke, det er noget, der sådan påvirker os, eller jeg mærker til på den måde. Jeg synes ikke, vi træner rigtig godt. Vi har gode træninger. Præstationen sidst var rigtig god, og det er jo ligesom det, som vi kan bruge til noget. Altså resultatet, det er ikke altid, vi kan styre det. Der kan opstå fejl og tilfældigheder nogle gange, der gør, at man taber. Men præstationen er det, vi kan gå noget ved, og den var god sidst. Så det er det, vi skal forsøge at bare tage med os og hæfte os ved. Og så er det klart, at så før eller siden, så vil sejren komme, og så håber jeg, at når den første kommer, at det så bliver en bølge, at det så bliver en bølge for os, og det bliver en vane for os at vinde igen. Fordi vi havde også en periode sidste sæson, hvor vi kom ind i sådan et flow, hvor vi havde gode resultater. Og det kan man godt mærke, at når man først får et, så bliver det også nemmere at få den anden. Så jeg håber ligesom, at når vi ligesom får brudt den her stime, at vi så kan sætte en bølge i gang af sejre. Tænker du, som du er inde på, at det kan komme til at løsne noget for at få den sejr? Jamen, det kan det sikkert. Altså, det tænker jeg. Men omvendt, nu er det også kun det er to kampe i den nye sæson, som vi ikke har vundet. Hvad der skete i sidste sæson, som sagt, som du sagde før, det har vi ligesom fået evalueret på og få lagt bag os. Så det er også primært de her to kampe, der ligesom sidder i kroppen, synes jeg. Og mest i søndags, ikke? Fordi at det, den anden kamp er ved at være et stykke tid siden nu. Så det er mest præstationen fra i søndags, vi ligesom... der ligesom er i hovederne, men der var præstationen som sagt god, så jeg synes egentlig, at stadigvæk vi går ind til kampen i morgen med en okay følelse her. Tak skal du have. Det er også lidt.